Her mens orkanen raser, eller ikke en orkan, men stormen Pia, hun raser. Så vi er lige startet op på det næste staldbyggeri. Bil nummer to er her med beton, og vi er i gang med at lave en fuldstøbt sokkel her hele vejen rundt. Eller ikke hele vejen, langs hver side, hvor vi skal bygge stald med stålspær. Og forhåbentlig, så får vi beton nok, så det må vi lige se på. Men det er jo lige før jul her, men heldigvis så har vi jo sådan en god periode her med varmt vejr. Desværre også meget vådt vejr, men det ser ud til, at det kører ganske stille og roligt. Herover har vi, på grund af kæmpe regnskyld i går, så har vi lige udsat udgravningen af selve randen her til at støbe i. Men han når fint at blive færdig til, at det sidste beton det kommer, så det skal nok blive rigtig godt, rigtig fint. Og jeg skal nok prøve at holde jer opdateret her med igennem videoen med, hvordan byggeriet det går. Nu kommer det til, når vi er færdige med at støbe sokkelen her, og den står, så kommer det til at gå noget tid, før vi går i gang med at rejse stålspær. Men det bliver rigtig spændende, og jeg glæder mig til, at den står færdig, forhåbentlig til lemmesæsonen. Så er det dagen derpå, og vi har fået sat hele sokkelen af og sat den nederste række sten. Nu skal det lige have lov at sætte sig lidt. Her i den her side har vi lagt den sten nummer to på os, men der er ikke fyldt beton i den endnu. Beslagene er sat til, til spærrene. Ej, jeg ved ikke, om I kan se dem. Jeg sidder der. Og de er sat her hele vejen rundt. Og så når det her der får lov at sætte sig, så skal vi have færdiggjort den anden række sten og have fyldt beton i stenene. Og så er fundamentet klar til, vi kan begynde at sætte spærrene op her midt i januar forhåbentlig. Og så skulle det gerne gå sådan lidt slag i slag. Og forhåbentlig så står stallen klar, når vi skal have foran ind til marts. Så jeg er spændt på, om vi når det, men det skal vi, så det er jo så nemt. Så næste etape starter. Lidt blæsende etape. Men som I kan se, så er der færdigstøbt hele vejen ned. Og de første spærre, de er kommet op i dag. Og forhåbentlig så bliver resten også sat her i løbet af ugen. Det er stadigvæk ganske spændende mudderland, men med håb om, at det tørrer op over den næste uges tid, så tror jeg faktisk, at det kommer til at gå nogenlunde. Men når en gang selve hallen er færdig, så er der et ret stort arbejde bagefter med at få fjernet mudder og lavet vejene færdige rundt om hallen. Så bare fordi vi får spærret op og tag på, så betyder det bestemt ikke, at arbejdet er færdigt. Men vi må se, om ikke det hele det lykkes. Nå, er de sidste spær sat op. Og man begynder at kan fornemme hallens størrelse. Der er lagt tre rækker åser på, og i morgen kommer de sidste åser på. Og så afventer vi lige, at der bliver lidt bedre vejr, fordi der skal blæse helt vildt hen over weekenden her. Men så i næste uge, så ser det ud til, at vinden den tager af. Så midt i næste uge kommer der tag på, og tagrender, og så begynder det faktisk at ligne en hal. Så skal der sættes ender på os selvfølgelig, men der skal lige støbes et par punktfundamenter til portsiderne. Men ellers så skrider det stille og roligt fremad. Mig og Molly, vi er ved at gør sig småt klar sammen med svigerfar. Vi er ved at stille land til, at vi skal scanne i morgen. Så vi skal have fårene og det her hold gemmer samlet sammen i fangefolden, så de kan fast. Så vi kan få et godt scanningsbillede. Så vi skal lige have dem fanget op i fangefolden, og så skal de stå der til i morgen. Lad os lige se, hvordan det går. Gemmerne ser heldigvis fornuftige ud. De går på et rigtig godt græs her. Kom bare. Så, altså det er jo gemmer i et pænt hul, ser det ud til her. Det ser triveligt ud, så nu håber vi bare, at der også er lam i dem. Som I har set tidligere, så er det jo en køn blanding af alverdens forskellige ting her. Og vi har jo fået de her gutter med horn op fra Kasper her også, så det er lidt spændende at se, hvordan de arter sig. Away!
Rolig. Lej down. Nu prøver lige at se, om ikke vi sådan lige så stille kan snige dem op af, uden de lurer løbe alt for meget med os. Away. Lie down. Lie down. Efter mange års samarbejde, så har Molly og jeg udviklet verdens mærkelige signaler. Det er bestemt ikke efter bogen, men det virker. Away. Lie down. Selvom Molly hun ikke vinder konkurrencer, så er livet godt nok noget nemmere, når man har en hund, der kan hjælpe lidt her. Så, nå, vi må heller lige få lukket fangefolden, så ser vi på det. Molly, læg dig. Dygtig. Bliv. Ja. Så er vi fuld gang med scanningen, og vi har gode hjælpere med. Vi har Flemming her, som jeg var foran. Vi har svigerfar herover, som noterer. Og vi har Jason, der kommer med de dårlige nyheder, at der er alt for mange trillinger i år. Men Jason han siger, at der generelt er mange lam i år. Det er ikke kun os, der render ind i lidt for mange lam. Og her hos os, der foregår det jo old school, fordi der er ingen chip-øremærker. Så jeg råber 11.60, og så bliver det noteret på papir. Kigger 3.71. Men generelt så går det strygende. Der er rigtig mange lam i det hold her. Hvilket glæder mig lidt, da det er sådan lidt til et forsøg. De har udelukkende gået på efterafgrøder siden oktober. Så det har de jo tydeligvis trives ganske udmærket på. Og flushing har fungeret fint på olierædker. Fordi de har et væsentligt højere lammegennemsnit i år, indtil videre i hvert fald, end det var sidste år. Så noget kunne tyde på, at olierækker, det giver en masse lam åbenbart. Så, men vi vender tilbage senere, og så skal vi selvfølgelig også høre det endelige resultat, og sammenligne lidt på de forskellige. Det er jo en klippe for tid, det vil sige, foran lige kom hjem. Og jeg har faktisk heller ikke vist jer den nye stald, så det må jeg heller gøre. Den er næsten færdig. men der er fyldt med nyklippet for. Og jeg har lige fodret her for første gang for en times tid siden. Og det er altid lidt spændende at se, om det hele det fungerer, som det var planen. Og det gør det på sin vis, bortset fra, at forerne de kender højere op, end jeg egentlig har regnet med. Så vi kunne godt have haft lavet bunden hernede, den kunne vi have haft længere nede. Hvilket så kan være altid. Med tiden så vil det jo komme lidt ud, når vi må ud, så det er godt nok. Vi har fået sat et skillerum op her i midten. Ligesom jeg har i den anden stald, hvor der er sat vandkopper op her og i midten og nede for enden. Vi har desværre ikke noget at koble dem til endnu, så de må få en balje med vand indtil videre. Indtil vi får de sidste dele hjem, vi skal bruge for at lave vand herude. Men ellers så er jeg blevet rigtig, rigtig, rigtig godt tilfreds med hallen. Masser af plads, og den vågne ser vi opdage, at der er meget åbent her. Og der er at komme noget net hjem, vi skal have sat på siderne. Vi har bare ikke nået det endnu. Men nu er de under tag, og det er det vigtigste. De kan sagtens holde varmen herinde i sådan en dejlig tykstrød dybstrøelse her. Og så, når de er nede ved jorden, så kan de også sagtens, så er de i læ af soklen og foderbordet. Så de skal nok holde varmen herinde, det er ikke nervøs for. Men det er skønt at kunne tage den i brug. Og vi er i fuld gang med at klippe for, som sagt. Vi skal nå at klippe ca. 560. over de næste 3 dage, så der er lidt at se til. Dem, der går der, det er dem, vi mangler for i dag. Vi skal gerne nå omkring 200 i dag. Måske 190. Men alt i alt, så skrider det stille og roligt frem af det hele. Og var det jo ikke så længe, før vi nærmer os, at vi skal til at have lam. En måneds tid endnu. Så, men det vender vi selvfølgelig en hel masse tilbage til.
Så er vi ude i Aså for at veje slagtelam, og der er også lidt slagtefår herude. Men de skal lige fanges over i fangefolden. Jeg ved ikke altid, at det er helt nemt, men jeg sidder her bag bilen med chauffør derovre, og så sidder jeg og siger som rugbrød, samtidig med, at der lige kommer en lille godbid her en gang imellem. Prøv bare at holde pause her lige, mens vi får bagtroppen med dernede. Rugbrød! Kom så, alle så sammen! Kom så! Frem i bussen! Ja, jeg tror dem der, de løber med, når vi kører igen. Kom så! Det praktiske ved at have de her slagtefår med her i den her flok med gemmer, det er, at de er lidt mere tilbøjelige til bare at følge med her, når nu der er udsigt til lidt brød. Kom, lamser! Og gemmeren, de følger så jeg bare efter forerne. Den forreste, der løber der lige midt for det store brød, det er en, der hedder Benny. Han har været med i tidligere videoer også. Han er en bede. Han er på pasningsordning. Han er pensionist. Ej, det har han jo egentlig været alle dage. Men han lever sådan et lille hyggeliv sammen med alle de her damer. Kom så! Kom så! Jeg tror godt, du kan fortsætte lidt stille, skal. Kom så! Meget kan man sige om Benny, og det kan godt være, at han er lidt en tyksak, men han bevæger sig gerne for en skive brød. Kom så, Benny. Kan du indhente os? Kom så, Benny. Kom så. Stræk dig, Benny. Kom så. Åh, det var for mig alligevel. Bæh. Kom så. Hov, vi skal lige... Der står en flok længere ned, vi lige skal til at komme med. Kom så, lamse. Kom så. Se, der står nogen helt dernede. Vi skal lige have dem til at opdage, at resten af flokken løber herop. Kom så, lamser! Ellers er vi nødt til at skal ned og hente dem bagefter. Men ellers så tænker jeg også, hvis vi fanger dem her, så... Var det ikke så længe, så kommer resten af flokkerne også. Dem, hvis der skulle være nogen spredt rundt omkring, når nu de opdager, at den her flok mangler, så plejer de at søge hen til dem. Lamse! Kom så, lamserne! Kom så, lamse! Åh, jeg kan se, de har retning hernede af. Men de går... Helt dernede. Derover kan I se over bagved. Åh, det er svært at pege på, men derover. Der er en 5-6 stykker. Dem skal vi også med. Kom så, lamserne! Jamen, de er i bevægelse, dem nede bagved, så må det ikke de kommer også. Vi kører videre. Kom så! Vi skal videre, før dem her, de bare går den anden vej igen. Kom så, lamse! Kom så, lamse! Altså, en ting er helt sikkert, vi kunne ikke gøre det her uden slagtefår i hvert fald. Gemmerne, de har ikke lært at være glade nok for brød endnu. Kom så, lamserne! Kom så, lamserne!
Kom så, kom så, kom så, kom så! Jeg tror, de finder det ganske festligt, ser det ud til. De hopper og springer gemmerne nedad. Bare lige kør et godt stykke ned forbi fangefolden. Ja. Ja, det kunne fint være, det var en god idé, så. Ja, men det finder vi lige om lidt. Nu står vi lige her og lokker dem her ned med noget brød her, mens det er fint der. Ja, kom du bare med ud. Bare sluk bilen der. Så står vi lige her og brødfodrer lidt her indtil vi har den sidste del af flokken der sådan rimelig tæt på, så kan vi sende Molly bag om dem. Nogen helt ned bagved, men de har opdaget, at alle de andre, de løber den her vej. Så. Nå, nu må vi hellere få styr på dem her. De er sådan lidt næsvis, og vi er gerne helt op i bagenden af bilen her, og tage selv, især Benny her, han er en bæreryler. Så, men nu vil vi lige have dem fanget ind i den lille fangefold herovre. Så vi ser, om ikke det lykkes. Vi er kommet i gang med sidebeklædningen her. Og det, vi har været i gang med i dag, det er, at vi har været ved at sætte de sidste åse på her. De to rækker der. Og så, jamen, altså, der er jo alle mulige måder at lave sådan en side her på. Og jeg tror heller ikke nødvendigvis, at vi skal have net på den næste stald. Men nu blev det, vi fik den her gang. Og jeg tror simpelthen, det kommer til at være ganske fint. Det er nok mest sådan, at jeg bryder mig ikke om, det sidder ikke så pænt, som jeg gerne vil have det til. Så jeg måske godt tænke mig, at det havde været træ, eller nogle perforerede stålplader, et eller andet. Det ved jeg ikke. Men det her, det skal i hvert fald nok komme til at bryde sneen og slagregn og bryde vinden lidt. Så under alle omstændigheder, så bliver det i hvert fald en ganske fin løsning nu her. Og det er også en relativt billig løsning. Det skader selvfølgelig heller ikke. Så sådan kommer det forhåbentlig snart til at se ud hele vejen rundt. Det var det, det kunne blive til i den her video. I skal ikke snydes for lige at se, at vi er blevet helt færdige med nettet herovre. Men I skal også lige se noget andet. For det endte nemlig med, at vi beslutter os for at beklæde den anden side med træ. Mest fordi, at som jeg sagde, jeg er ikke tilfreds med det der. Og jeg tror simpelthen ikke på, at det bliver siddende i en kæmpe nordstorm her. Vi har nord ret den vej, og sådan en nordstorm, den vil drage lige igennem det der splitte net af. Det er jeg ret overbevist om. Så det kan desværre ikke sættes på en bedre måde, når nu vi har udvendig foderbord. Så det er sådan, det må blive. Men jeg synes også, at det der er lidt så væsentligt pænere ud, og er selvfølgelig mere holdbart, om end det ikke det lukker ikke lige så meget lys ind, og det er jo væsentligt mørkere i den tid. Men det er ganske almindelig forskalling sat med mellemrum af en centimeter, så der kan komme godt med luft igennem. Traktoren står buller her, I skal lige til at fodre her, så I må lige bære over med larmen. Ja, det er heller ikke, fordi der er en hel masse tilbage, jeg skal sige til jer andet, end at nu har det været en rodet video, og I så, at vi scannede, og jeg lovede vist egentlig at sige noget mere om det, det kom de aldrig selv, men vi scannede rigtig flot i år. Holdet, I så på videoen, der scannede vi godt 2 i snit, og var vist 1 tom i det hold. Så havde vi et andet hold med får, hvor det var primært andengangs får og nogle ældre får. Og de scannede knap 1,9. Der var desværre, jeg tror, der var 6 eller 7 tomme i det hold. Og det er altid, og vi bare lige overkanten. Gemmerne, de scannede 1,05, tror jeg. Rigtig fint. Der var
knap 20 tomme ud af 160. Og det er egentlig også okay tilfreds med. Af de 20 tomme, der vil helt klart være nogle af dem, der kommer med lam. Så det er en tilfredsstillende scanning. Jeg synes, det var bedre i år end sidste år. Så tilbage er det kun at sige tak for i dag, og jeg håber, I nyder videoen. Giv nu endelig videoen her et like, og skriv en kommentar, hvis der er noget, I vil spørge om. Eller send en hilsen. I må meget gerne abonnere på kanalen. Det er til min hjælp og til alles hjælp, fordi det hjælper med at få videoen smag. Så til vi ses igen. I har det rigtig godt.